I morges sejlede vi fra Kalverunden til Marstrand, og vi sejlede igennem et meget smalt område imellem 2 øer, hvor der stod et pænt skilt om, at nu havde de nejet det her sted, ved de simpelthen har udgravet en kanal på noget, der hedder Albregtsund nu, så man kan sejle den anden vej omkring Kalverunden ind til Marstrand, hvor man så kan gå indskærs. Men det var også meget smalt, dybt, men ekstremt smalt. Der var tungen lige i munden lige en 5 minutters tid. Ja, det tog os under en times tid at sejle fra vores skærgård og direkte ind til Marstrand Havn. Så lagde vi til, har fået vores morgenmad, har fået pakket taskerne, og så skal vi ud og undersøge Marstrand. Vi er en familie på 3, der har en båd, som vi elsker at sejle i. Vi lever i dette smukke område af verden. Og lige rundt om hjørnet venter det næste eventyr måske. Det sejler vi ud for at opleve. Det er tid til at tage på tur med Klan. Vi er kommet til Marstrand, og det første vi beslutter os for er at gå en tur rundt om øen. Det er en overkommelig tur, for øen er ikke særlig stor, og der er anlagt stier hele vejen rundt. Det er en virkelig smuk tur, der byder på forskellige artede natur, og hele tiden har man udsigt til den store borg på midten af øen. Så er vi ude og gå på stierne her på Marstrand, og lige omkring det her område, der er noget, der hedder Nåleøjet. Og jeg tror ikke engang, vi er nået frem til Nåleøjet nu, men det hedder faktisk, at man skal gå sidelæns. Fordi mere plads er der ikke til os voksne. Vi tænker, at vi lige kan nå at se borgen, inden vi skal have frokost. Men borgen er kæmpestor, og hvis man skal nå at se den, skal man nok sætte lidt flere timer af til det. Hurtigt, igen ned! Her! Ja! Nå, skal vi videre? Det var så Marstrand, og det er et rigtig hyggeligt sted. Selvfølgelig meget turistet, men det gør egentlig ikke så meget. Der er den der sådan lidt hyggestemning over det hele. Vi er kommet vi er kommet lige inden højsæsonen den rigtig starter heroppe, ikke? Og derfor har vi ingen problemer med at finde plads. Men jeg kan godt fornemme, at om en uge, der bliver det fuldstændig umuligt at få plads ind. Der bliver det totalt kaos. Det, at vi kommer også på det her tidspunkt, det var der var heller ikke sådan fuldstændig proppet med mennesker. Så det var rigtig hyggeligt. Der er ikke rigtig sådan de helt store indkøbsmuligheder herovre. Og det betød så, at vi må lige tage færgen over på den anden side og for at handle ind. Og der ligger så, en supermarked lige ved siden af færgen. Og vi fik klaret det hele på en halv time, og så måtte vi give, jeg tror det var 70 svenske kroner for os alle 3, for lige at tage den hurtige tur med færgen. Men det var også fint. Det gør ikke så meget. Herude, der ligger et fyr, der hedder Pater Nostra, altså vores far.
Og det skiller faktisk imellem Kattegat og Skagerrak. Og den linje, den går direkte ned til Skagenspidsen. Så lige om lidt, så sejler vi fra Kattegat og ind i Skagerrak. Vi er på vej mod Møllesund, men vi ved, at vi skal komme tidligt for at få plads i havnen. Derfor finder vi en hyggelig bugt, hvor vi overnatter. Vi har været så heldige endnu en gang, at der blev en bøje ledet til os. Og det er jo fint. Det er jo med at udnytte, at man er medlem af den svenske krydserklub. Så kan man bruge de her dejlige bøjer. Og båden der ligger lige så fint, stille og roligt hernede. Og vi er lidt rundt og udforske tingene. Klaas har lokket mig op ad en klippe. Og vi kom forholdsvis højt op. Men her det sidste stykke, der må vi simpelthen give op. Nu bliver det simpelthen for stejlt, og vi har kun... Klaas siger, han godt kunne. Men vi har kun badesko på, så det er ikke det bedste at kravle i. Men der er gode udsigter opfra. Klaas har fået lov til at blive ude på båden, imens vi andre har taget gummibåden ind til en lille bro. Nu går vi lidt på tværs af øen, som hedder Lyer. Og så skal vi ned og se en anden lille havn, der er her. Sasha og jeg har taget gummibåden ind til land her på Lyerø. Og det har vi gjort, fordi vi gerne vil ud og gå en tur. Egentlig uden nogen decideret plan, og så bare se, hvor fødderne tager os hen. Og herude for enden af vejen, der ligger der en super populær fiskerestaurant åbenbart. Vi kan se, at klokken er 18, og der er fuldstændig proppet med mennesker her, der sidder og spiser fisk. Jamen dagen efter, så sejler vi til Møllesund. Vi sejler tidligt, fordi ligesom i Danmark, jamen, så har svenskerne forstået det der med, at hvis du skal have en plads i havn, jamen så skal du komme, så snart de andre tager afsted. Og det skulle vi, ja, nogle gange så er jeg ved at blive lidt træt af det efterhånden, ikke? Det er klart, ikke? Jo større båd du har, jo sværere er det at finde en plads. Så vi kommer klokken 10, vil jeg tro, og kommer ind til Møllesund. Og Sasha finder en perfekt plads i forhold til vinden, for der er drøn på den dag. Ja. Hun finder en perfekt plads, langskibs, og i læ af en stor bygning. Så det er helt perfekt. Det er genialt fundet. Så er vi rundt og udforske den her ø, som er også hyggelig. Jeg kan godt forstå, at folk tager der til. Altså der er en lille smal, Møllesund er jo en sund, og der er masser af trafik. Det er jo naturligt, og der sejler bare rigtig mange både derude. Og så har vi den her lille hyggelige havn, som er meget fyldt. Og så har du det her lille hyggelige samfund, som er det er turistet, men ikke overturistet, og det er sådan gammeldags Fiskerihavn. Ja, fiskerby, ikke? Ja, fiskerby. En rigtig fiskeleje. Ja, og det er hyggeligt. Selve Møllesund by minder meget om Dragør, bare i lidt mere den svenske stil, og selvfølgelig sådan med lidt højdeforskel. Men ellers så minder det rigtig meget som en gammel by midt i Dragør. Vi er simpelthen blevet nødt til at trække ned om læ for at spise vores aftensmad i dag. Det blæser forholdsvis kraftigt en
cooling, eller en hård cooling. Og vi ligger jo her i Møllesund, og der hvor vi ligger, der passer de med, at alt støv fra parkeringspladsen, det blæser ned ombord. Så alt hvad der er åbent og sådan noget, det vælter ind med sand og støv. Så i dag der bliver det aftensmad om dagen. Den hårde vind var desværre bare et varsel om, hvad vi havde i vente. Så nu galt det om at finde et sikkert sted at lade sig blæse inde de næste par dage. Derfor satte vi kursen mod Stenungsund, som ligger et godt stykke inde i landet. Jamen, indtryk af Møllesund. Det er et super hyggeligt sted. Altså virkelig skærgårdsstemning. Turistet, men uden at være for turistet. Sådan bare musik. Det der, altså, i vores oplevelse talte det jo lidt ned, ikke? At det blev simpelthen så hundekoldt, fordi det blæste. Og det gjorde, at folk de puttede sig lidt mere ind i bådene. Så der røg lidt af den der stemning, kan man sige, ikke? Men ellers lækkert sted, god is, nogle fine restauranter, hyggelige gader. Smukt sted, lækkert. Jeg kan godt lide det. Nu er vi på vej. Vi flygter lidt fra skærgården nu. Vi flygter om bag Tjørn, ned i Stenungsund. Og det gør vi simpelthen fordi at der kommer, den her cooling indover. Og så jamen altså, vi kunne godt lægge puttet ind her inde i Møllesund sikkert. Det ville sikkert være fint. Men det er koldt herude. Og blæsende. Og det her skærgårdssejlads, altså når det blæser så meget, altså det mister sgu lidt af charmen. Nu gemmer vi os lidt ind i en by. Højst sandsynligt nogle dage. Indtil vinden lægger sig lidt. Det er ikke nogen skam at gå, når man bliver smidt ud. I næste uge er på tur med Klan. Først blæser vi inde i Stenungsund, så sejler vi lidt sydpå, og så blæser vi inde i Kalø Knibler.